Indstillinger for Pegasus model Skovduen el-scooter. Scooteren låses op, og der kommer lys i displayet. Den grønne statuslampe betyder, at scooteren er klar til at køre. Her ses batteriindikatoren. Lyser den grønt, er den fuldt opladet. Hastighedsregulator. Skildpadden kører langsommere, haren kører hurtigere. Se hastigheden i toppen. Her tænder du for lyset. Her sidder kontakten til venstre blinklys og ved siden af til højre blinklys. Her aktiverer du advarselsblink. Her kan du sænke hastigheden til 50%. Knappen sidder på højre side. Træk håndtaget ind mod dig selv i højre side for at køre fremad. Og træk håndtaget i venstre side ind mod dig selv for at køre baglæns. Når du slipper håndtagene, motorbremser scooteren automatisk. Ring til os på telefon 70 27 27 18.